Velkommen til TVDOT Sporten. I denne her udsendelse skal I stifte bekendtskab med en 40-årig fynsk kvinde, som har været med i galopsporten i næsten 30 år, og det med meget stor succes. Først som jockey, hvor hun vandt ca. 90 løb, de fleste af dem her i Danmark, men også store løb i udlandet, blandt andet Tyskland og England, og hun har repræsenteret Danmark ved flere mesterskaber, og blandt andet et år blev hun nummer 4 ved verdensmesterskaberne. De seneste 10 år har hun været galoptræner, det er også med stor succes. Hun har blandt andet i 2012 vundet prisen for Årets Galopkomet. Hun har 3 sæsoner i træk været den næstmest vindende galoptræner i Danmark. Hun har vundet Danmarksmesterskabet for 3-året. Der her taler om Tina Mortensen fra Odense. Du har jo mange år været inden for galopsporten. Hvor startede det hele? Jamen, det startede, da jeg var barn, kan man sige. Mine forældre havde en hest, der skulle opstaldes, og der stod der tilfældigvis galopheste. Og så har det været det, lige siden jeg var 12 år gammel. Og det var i det nordjyske? Det var det. Ja, i Svenstrup, lige syd for Aalborg. Der bor mine forældre stadigvæk. Så jamen, det har bare været fuld fart siden. Er det så kun den idrætsgren, der har tiltalt dig, eller har du prøvet nogle andre ting også? Altså, jeg har kun prøvet, hvad man prøver, når man går i folkeskole og så videre, men ellers, ja, det har været galopsporten lige siden, der har tiltrukket. Og du får jo licens allerede som 15-årig, men begynder faktisk først for at komme ud i løb alvorligt som 19-årig. Hvorfor? Jamen, jeg gik på handelsskole og gjorde simpelthen det færdigt, så man, som min mor sagde, eventuelt havde en opfald tilbage på, hvis ikke det var det her, der bed fast, men det har det gjort lige siden. Og resultaterne, de begyndte at komme ret hurtigt, efter du var blevet 19 år og begyndte at gå seriøst ind til dig? Ja, altså, jeg var så heldig at få nogle gode ridt, der gav flere gode ridt, og var champion som amatør nogle gange, og på mange af de danske baner, og det gjorde, at jeg fik lov til at ride en Ladies World Championship, som det hed, hvor man repræsenterer Danmark i et par år, og det gav nogle enormt store oplevelser, som også gjorde, at jeg fik lyst til at blive i sporten, og så derefter gik i lære. Ja, du har vundet ca. 90 løb, også udlands, der gik det da godt. Ja, jeg prøvede at vinde løb i Tyskland og i England i Newmarket, og det var utrolig store oplevelser at få lov til at vinde på store baner, hvor der er altså masser af publikum og flotte omgivelser. Men også det her med at repræsentere Danmark? Ja, det betyder noget. Danmark har i nogle år været væk fra den serie, men er nu kommet med igen, og jeg kan da se de amatørrytter, der får lov at deltage nu, de er da også enormt stolte og glade over at få lov til at prøve at opleve det også. Hvor har du dine styrker som jockey? Altså, som jockey bliver man ofte sat op på en hest, man ikke kender, hvor du kan få et par fif af træneren om, hvordan den skal rides og hvordan den plejer at være, men kunsten er vel ligesom at prøve at finde ud af hesten, og så få det hele til at gå op i en højere enhed, og det, ja, det så, må være det. så det kan jo egentlig også være lidt løgtrækningshælde, når man stiller op på banerne rundt omkring? Altså, det er det jo absolut. Selvfølgelig skal du på dagen have den bedste hest at ride på, men meget i galopsporten er også held, fordi er du uheldig at lige blive lukket ind eller et eller andet, jamen, så kan du jo sidde på den bedste hest, uden at der sker nogen ting. Så selvfølgelig er der gode heste og taktik og så masser af held. Men når man så møder den hest, man skal arbejde sammen med, hvor lang tid har man så, inden man skal ud i løbet? Jamen, du kommer ind i paddocken derinde, hvor hestene går rundt inden løbet 20 minutter før, og snakker med hestejere og træner, og så bliver du sat op på hesten, og så går der vel et kvarter 10 minutter inden løbet det går, og så skulle du helst formidle mulighederne bedst muligt. Og derefter tager du så også til USA på et tidspunkt i 1999. Hvorfor? Jamen, jeg gik i lære i 99 og havde forinden da prøvet at være i Florida om vinteren, hvor det var jeg blevet helt vild med. Og så fik jeg muligheden for at få et job hos en træner derover. Så flyttede jeg derover i halvanden år med arbejdsvisa og var efterfølgende derover et par vintre, hvor jeg lærte utrolig meget, har en god træner at arbejde for. Og det er også den periode, hvor man ligesom kan sige, at du begynder at leve af galopsporten. Ja, og altså, jeg fandt ud af, altså,
hvilken tilfredsstillelse der var i forberedelserne af hesten, og ikke kun at ride dem i løb, men også få lidt mere baggrundsviden om træninger og ben og fra dyrlæger og smede og så videre. Har man så kunne leve det som en guldgruppe ved at kan leve som galoptræner? Det er der selvfølgelig nogen, der kan, men jeg startede op i de små i Aalborg, hvor man fik nogle tilgang af heste, som man kunne vinde nogle løb med osv., og så må man ligesom bygge sit navn op derfra. Jeg flyttede fra Aalborg til Aarhus og så til Odense. Og der, altså, lige siden er hestene faktisk blevet bedre og bedre for hver år, så det er jo godt, det er gået den vej. I jeres stald har I en sådan liggende omkring 15-25 heste. Er det ikke hårdt arbejde? Jo, det er hårdt arbejde hver dag. Og der man kan ikke rigtig springe over nogen steder, fordi jo mere man knokler på til daglig, jo bedre resultater får man også som regel. Og hvor mange har I så i arbejde, når der skal... For de skal jo trænes, de heste. Jamen altså, lige nu er vi tre ryttere til daglig, men... Der skulle gerne komme en eller to mere, og så har Mark nogle aftaler med nogle piger med licens, som kan komme og hjælpe med at ride, når de skal gå stærkt og hjælpe på den måde. Men det er jo en travl hverdag for jer, for I skal være alle hestene ude at træne hver eneste dag. Det er det i hvert fald. Mark tager hernede og fodrer klokken 6 om morgenen, så det, nogle dage er vi først hjemme klokken 4, nogle dage kommer vi hjem til middag. Det svinger sådan lidt alt efter, hvor meget hjælp der er i stallen og hvordan tingene går på en daglig dag. Og hvordan er der så mere travlt lige op til en løbsdag, eller hvordan? Ja, altså hestene bliver forberedt og går arbejde, og de skal pusses og shines og så videre. På en løbsdag, der kører de jo ofte tidligt om morgenen, og stallen skal stadigvæk ordnes, så der er lidt tryk på sådan en dag. Hvis vi ser med hestens øjne, er den så ude at træne hver eneste dag, eller hvordan er den? Er den ude at have noget ferie, eller hvordan man skal sige det? Jamen altså, fuldblodsheste har det faktisk bedst, hvis de kører en fast rutine hver dag. Og de elsker at komme ud, og de elsker at lave det, de er født til at lave. Om vinteren, så kan man give de ældre heste lidt fri, men de unge heste, overgangshestene, som man kalder dem, de skal ud og træne hver dag, og de elsker at gøre det. Og så før i løb, så er det vel, det handler meget om et samspil mellem jockey, træner og hesten. Hvordan fungerer det? Jamen, de jockey og træner og oftest hesteejeren, de mødes inde i paddocken inden, hvor man ligesom kort drøfter om hesten, om hvordan den er, og hvordan træneren gerne vil have jockeyen rider den. Og så, det er den eneste forberedelse, jockeyen som regel får, eller man kan være heldig at have en jockey tilknyttet stallen, eller de kan komme og hjælpe med at gå arbejder til daglig, som gør, at de så lærer hesten at kende lidt mere. Du har været galoptræner i cirka 10 år. Hvor mener du har din virkelig store kompetence der? Jamen, altså selvom man, kan man sige, man træner måske efter at træne alle heste en, så gik jeg meget op i individerne og prøve at få det bedste ud i hver enkelt hest. Og det har da også hjulpet nogle ofte. Og det har også givet nogle fantastisk flotte resultater de 10 år, hvor du har været galoptræner. Kan du nævne noget af det allerbedste, du har været igennem? Jamen altså, min største sejr var Dansk Oaks i 2012 med Victoria Gwen. Det er jo et klassisk løb, og det er jo noget, alle gerne vil vinde, og det er jo en stor ting at opnå som træner. Jeg har også vundet mange Scepter Stakes i Klampen, hvor jeg har vundet dansk mesterskab for 3-årige, og noget, der hedder 3-4-serien, og Fyns løb, og jeg har vundet rigtig mange af de store løb i provinsen, og har også været heldig at vinde både i Sverige og i Norge, og i Klampen, hvor selvfølgelig også, og vi har også haft en enkelt hestestart i et listet løb i Tyskland, så altså, selvom kvaliteten ikke er på det allerhøjeste, så har vi alligevel formået at få det bedste ud af de heste, der var her. Ja, du har også været den anden mest vindende i Danmark i 3 sæsoner. Ja, jeg havde også den højeste vinderprocent, men den træner, der vandt flere løb end mig, han havde også dobbelt så mange heste som mig, så det giver lidt sig selv. Ja, det er jo Bent Olsen fra København. Det er vel sådan set uretfærdigt, når regnskabet skal gøres op. Ja, det kan man da godt sige. Det kunne da være rigtig fedt at have nogle af de heste i sin stald, som han har, men
det er jo nu engang ikke sådan, det er endnu. Nu står vi foran stallene, og du har, det er jo flot resultat, du har for langt de fleste heste, du har med at gøre. De vinder på et eller andet tidspunkt. Ja, altså det er jo helt klart målet, kan man sige. Og selvfølgelig vil man jo gerne vinde de største og de bedste løb, men altså alfa og omega er at gøre hesteejeren glade og tilfredse, og så de får noget af det, de betaler for. Det er jo netop at se hestene i vindercirklen og komme, og nogle hesteejere kommer også og klapper dem til daglig, men altså det er jo det, de er her for, det er for at vinde løb. Hvordan vil du karakterisere Tina som rytter? Tina er en rigtig dygtig arbejdsrytter, har forståelse for hestene, og giver man hende en ordre for dagen, og det man skal gøre, så gør hun det også fuldt ud. Så hun er rigtig dygtig. Men hun har også været rigtig meget igennem, både selv som jockey og så også som træner, så det er jo luksus at have hende ved siden. Ja, absolut. Der er en god connection, og vi forstår hinanden hestemæssigt, og det er derfor, det kan køre rigtig godt. Hvorfor har hun haft så gode resultater, både som rytter og som træner? Jamen altså, det kommer jo af netop, at du er et hestemenneske, og du har forståelse for hestene, og så samtidig med, at hun har været en tur rundt i verden og samlet en masse oplysninger op omkring, hvordan og hvorledes, så har hun sat det sammen, og så fungerer det jo. Og er meget grundig? Rigtig grundig. Men det er jo også gode fremtidsperspektiver, at hun nu er en hjælp hos dig i stallen, så der er måske også gode resultater i vente fremover. Jamen det er en stor hjælp. Altså, vi har haft et samarbejde nu i mange år, de næste sidste 10 år, med gode resultater. Så jeg kan kun se en lys fremtid. Og hvad er så jeres sådan ambitioner med de kommende år? Jamen det er jo at blive bedre og bedre og bygge en stald op omkring mange flere heste og større resultater end det, der har været. Ikke at det ikke har været gode resultater indtil videre, men man har jo altid lyst til mere, ikke også? Så det er det, vi satser på. Og det, der er Tina en vigtig prik. Det er absolut meget stor prik. Det var da også en stor ting for dig i 2012, du blev kåret til årets galopkomet. Ja, det var det helt klart. Det er jo rart, at man kan få noget anerkendelse, kan man sige, for de resultater. Men jeg havde en virkelig god sæson i 12, og også næsten lige så god i 13, så det var rigtig dejligt. Sidste år i februar måned, der rejste du til England, ja, hvor du også arbejdede med galopsporten og vendte tilbage her for en måned tid siden. Hvorfor tog du til England? Jamen, jeg trængte til lige at komme lidt væk fra ansvaret og så videre, og jeg kunne med god samvittighed overdrage min stald til Mark, som jo vi har haft et samarbejde i 10 år snart, så det var med god samvittighed, jeg kunne give det hele til ham, og så prøve. Jeg har været i England mange gange, men aldrig prøvet at arbejde derovre, og så ville jeg godt lige have det med også. Men det er vel også sådan, at mange toptræner her i Danmark, de tager til USA og England og dygtiggør sig? Mest jockeyer gør det. Trænerne har selvfølgelig også været det tidligere i deres liv. Mange prøver ligesom at komme rundt omkring i verden, inden de sådan slår sig helt ned, og i forhold til andre trænere, så er jeg jo ikke nær så gammel, så man har lov til stadigvæk at gå rundt og få lidt info rundt omkring, eller lære noget erfaring. Nu nævner du selv Mark Stott, som er din kæreste. Det betyder meget, at I kan snakke sammen også uden for banen, og ligesom prøve at tænke på, hvad skal vi nu gøre op til den løbsdag, og hvad skal vi gøre ved den hest? Jamen det gør det jo helt klart. Nu er det jo ham, der sidder med alle ansvaret, men altså eftersom jeg ved, hvad det vil sige, så er det jo rart nok at have en og læne sig lidt op af og snakke med, og selvom det er hans beslutninger, så er det jo rart nok, at man sådan lige kan drøfte det frem og tilbage, og jeg mærker hestene til daglig, hvordan de mærkes, og det kan han jo helt klart bruge til noget, når de både skal gå arbejde og starte i løb. Tina, du har haft stor succes som jockey og som træner, og derfor kan det undre mig lidt, at du har valgt nu at blive arbejdsrytter. Hvorfor? Jamen, jeg har valgt bare at træde lidt tilbage i kulisserne, og så give det videre til Mark, og det har altid været hans drøm. Efter han var jockey, så skulle han være træner, så det passer mig fint at træde lidt tilbage, og så lade ham styre tøjlerne, og så hjælpe på den bedste måde, jeg kan. Og hvad er så en arbejdsrytter? Jamen, jeg rider jo hestene til daglig og har en god føling af, hvordan de går, og hvordan de føles i forhold til sidste uge, i forhold til i går osv. Det er jo det,
de her mange års erfaring efterhånden har givet mig, og det gør, at man måske nogle gange kan være heldig at mærke, hvis der er en lille ting på vej, som kunne have måske blevet til en skade, hvis man ignorerede det eller ikke kunne mærke det. Og der kan jeg ofte mærke tingene, inden de sker. Ja, det må da være luksus at have sådan en arbejdsrytter som dig, som har været så meget igennem. Det håber jeg da, han synes. Men det tror jeg da også. Det giver da et godt samarbejde, at der er gode rytter i stallen, og Mark er også selv en eminent god rytter. Og det giver et godt samarbejde. Ja. I hele taget generelt, galopsporten, hvordan har den det i Danmark pt.? Det er et svært svar at give. Altså, den har de seneste år ikke været... Der er nogle positive sider omkring banerne, og alle banerne arbejder på det højeste for at få det til at gå opad igen. Men altså, man kan sige, at over de sidste 10 år har det jo ikke gået i den mest positive retning. Men når man hører rundt omkring, så er det absolut det, de arbejder mod, at det skal ske opad igen. Nu er du arbejdsrytter. Hvis vi sådan kigger lidt på dine fremtidsplaner, hvordan ser det ud? Det kan jeg ikke sådan lige på stående fod fortælle dig. Jeg håber bare på stallens succes, og så at man kan bidrage med til det. Men jeg kan ikke lige sige dig, hvordan mit liv ser ud om 5 eller 10 år. Det kan jeg ikke sige nu. Så man kan altså godt forestille sig, at du vender tilbage som galoptræner eller som jockey? Nej, jockeyen det er vist det skib, det er sejlet, kan man sige. Jeg har ikke lukket nogen døre som træner, men eftersom jeg har overgivet det hele til Mark, så har jeg det godt med det. Men som træner og arbejdsrytter, så kan man jo være med i mange år. Uden skader og andre dumheder, kan man sige, så ja, så det kan man da forhåbentlig. Og de fleste er, at man en gang bidt af galopsporten, så bliver man ved på den ene eller den anden måde. Mange de bliver i sporten på, altså nogle går i avler heste i stedet for, og nogle er bare med fra sidelinjen, nogle bliver hestejere og så videre, så man slipper det aldrig helt. Så man skal ikke blive overrasket også, at du er med inden for sporten i mange, mange år fremover. Det håber jeg da.